Mit navn er Mathis. Det her er min kammerat Kasper. Sammen der driver vi et lille musiksite, der hedder Bag Nummeret. Og det handler egentlig om, at vi bliver trætte af at høre om, hvad musikerne bedst kunne lide at gå i at tøje og drikke af kaffe. Vi vil gerne ind til kernen af, hvad musikken den handler om. Vi vil gerne ind bag nummeret. Derfor lavede vi hjemmesiden bagnummeret.dk, som I ser her, hvor vi konceptet er, at vi hver mandag kl. 12 bringer et indlæg med en artist, som fortæller om et nummer. Så et nummer og et artist. Og det kan være etableret musikere, og det kan være nye upcoming artister og nye og gamle numre. Det er ikke så vigtigt. Ja, det vigtigste for os, det var, at vi gjorde vores redaktørarbejde ordentligt og giver den her platform til musikerne, så de kan fortælle om deres musik. Så det handler ikke om vores sådan subjektive holdning til musikken og mening om musikken. Det handler mere om de gode historier, der gemmer sig bag musikken og om musikken. En god historie bag musikken, det er Per Vers, som fortæller om et møde med en fremmed mand, der har stoppet ham på gaden for at fortælle, hvad et af Per Vers' numre betød for ham. Og det står selvfølgelig stik imod, hvad Per Vers oprindeligt havde tiltænkt. Men det var sådan en historie, vi synes, der er fantastisk at få frem og ligesom bringe musikernes univers videre til læserne. Vi har været i luften siden marts 2012, så snart 2 år. Vi rammer et okay publikum. 200 unikke folk er inde på sitet hver dag. Og cirka 50% af dem, de kommer fra sociale medier. Så et værktøj, vi bruger meget. Yes. Som sagt, på de her næsten 2 år har vi formidlet 131.000 ord. Har brugt 118 indlæg. Og de fordeler sig på 16 genrer, som I ser i siden. Som teksten er kommet med, men 16 forskellige genrer. Sådan er det. Heldigvis er de her ord kommet med. Fordi det er eksempler på sjove veje, folk har fundet ind til vores site for at finde noget om gå bag nummeret, eller få nogle historier om nummeret. Og det er oftest rigtig underligt, og det er jo noget, vi synes er sjovt at sidde og more os over, fordi vi bruger vores fritid på det her, så det er skidskægt. En lille historie, det er også en super, super nørdet elektronisk producer, der hedder Rangleklods, som var sød at fortælle sig om den kreative proces, hvordan han arbejder kreativt med musik, og hvordan han musik ligesom, hvad det betyder for ham, og hvor vigtigt arbejde med det er. Og det synes vi er super, super spændende at få den nørdede viden frem os. Vi bruger også bag nummeret som sådan en legeplads for os, for noget vi måske ikke helt kan få udtryk for i hverdag i vores arbejdsliv ellers. For eksempel bede folk om at sætte en følelse på, hvordan de har haft det med at læse om nummeret. Det ser godt nok lidt skørt ud. Men ja. Og hvor Mathis han er den lidt teknisk nørdede, så koncentrerer jeg mig om markedsføring. Fordi jeg arbejder på Aalborg Teater til dagligt med online markedsføring. Så der kan vi også bruge nummerets platform til at prøve nogle tips og tricks, som jeg ikke kunne finde på at gøre på mit arbejde. Så det er også en fordel ved sådan et lille hobbyprojekt her. Det ser godt meget underligt ud. Hver gang vi får 100 likes, så tager vi på Kystens Perle hernede i Vestfjords og spiser, kødsandwich. Vi har lige 945 likes, tror jeg, så I må gerne lige 15 af jer gå ind og like, så kan vi tage derned nu på fredag. Og det er selvfølgelig for at understrege, at vi hygger os med det her projekt, det er der ingen tvivl om. Noget af det, vi arbejder rigtig meget på og har brugt de sidste par år på, det er også at blive skarpere i vores interview og måden, vi spørger artisterne på. Vi synes, det er lidt sjove og skæve historier, vi rigtig gerne vil have frem, som de ikke har fortalt til andre medier. Og her er der eksempel på De Høje Hæle, som fortæller om en dansksproget koncert, de spillede i Sydfrankrig, og hvordan franskmændene forsøgte at synge med. Vi tager på Spotfestival hvert år, og vil gerne efterlade et indtryk på dem, vi møder, branchefolk og andre bloggere. Så vi valgte at varme nogle plader op, nogle vinylplader op i Kaspers ovn. Og vores visitkort tager sådan ud, og måden vi lavede det på, det var som sagt finde stak gamle vinylplader, skære dem til, eller varme dem op i en ovn først, 100 grader et par minutter, så bliver de dejligt bløde, klippe dem til i visitkortstørrelse, presse dem mellem 2 bøger med badepapir, og så, stencil og spraypaint. Så har vi visitkort. Nogle af dem kunne man lytte til. Her et citat fra en fyr, der hedder Frisk Frugt, som laver sådan noget afrikansk dronemusik, der går bare mange, mange minutter. Optagelser, han får videre lyder afrikansk, men som er lavet på Bornholm. Så igen en sjov historie, der måske ikke bliver fortalt ellers.
En måde, vi har prøvet at udvide banenummeret på, det er ved at tilføje en lyddimension, ved simpelthen at få artisterne til selv at læse op af deres egne, ja, deres egne interviews, og fortælle om deres nummer med deres egen personlige stemme, og det fungerer super, super godt. De er en lille smule svære at få til at gøre det, men de artister, vi har fået til det, der er det blevet rigtig godt resultat. En af dem, der har gjort det, det er en lokal fyr, der bor i Berlin nu, Mads Lindgren, som laver musik som monolog, som fortæller om, hvordan han var med til at bygge den her hal om nede i Berlin til sådan et spillested, og optog det her arbejde med ombygningen, og har brugt de optagelser fra arbejdet i at skabe det lyd, der så er på det album, han har udgivet. Den aller første, vi havde på banenummeret nogensinde, det var Raske Penge, den danske reggae-artist, og det var i marts 2012. 9 måneder senere, så kom programmet Musik i Virkeligheden på DRK med Raske Penge som vært, som handlede om banenummeret på TV. Så han har lånt vores koncept og lavet TV-program ud af det. Der uden at fortælle os det. Men som I kan se der, så er han vild med vores musikting. Så det er vi jo glade for. Og vi er jo glade for, hvordan at musikere giver igen til os, og pladeselskaber giver igen til os, fordi vi er bare det her lille hyggeprojekt med to semi-unge fyre, der bare godt kan lide at nørde musik. Og til allersidst, apropos et par unge fyre, så Danny Toma, en lokal unge fyr, vi har fulgt i mange år. Ham har vi selvfølgelig også haft på bagnummeret et par gange. Og vi synes, I skal både tjekke ham ud, og I skal gå ind og tjekke bagnummeret.dk ud, og så ellers bare nyde de par numre, han har tænkt sig at spille lige om lidt. 15 likes. Så hjælp os med at komme på. Ja, det er det, vi skal starte.